bruger rigtig meget tid og bruger rigtig meget energi på det. Det er fordi, du virker helt vildt sød, synes jeg. Jeg har faktisk tænkt mig, altså når jeg ser dig lyset, altså det kommer ikke til at spille en stor rolle. Nej. Det har jeg virkelig sagt til mig selv, at nu skal jeg fandme ikke dømme på udseendet. Jeg tror helt ærligt ikke, det betyder sådan noget. Jeg tror mere, jeg er bange for, hvad du tænker. Jeg ved det ikke. Lad os nu bare sige, at jeg synes, at du er dejlig, som du er. Har du fået lavet store bryster? Nu knapper jeg lige op. Ja. Så kan du lige få lov at mærke. Ja, selvfølgelig. Hvad du selv synes. Jeg leder efter kærligheden her i København, men kærlighed er blind, og den er ikke... Milla, der tænker jeg bare, altså der var den. Altså, det var bare, det var væltklasse. Altså, det kunne ikke spille bedre, end det gjorde lige der. Altså, det var sublim overraskelse. Jeg havde forestillet mig nogle bitte små flade bryster på sådan en lille pige der, som har født 2 børn og armet alt for meget. Og så står hun der med de der... Jamen, det er jo fantastisk, altså. Virkelig. Det kunne egentlig ikke være meget bedre. Jeg føler mig vitterligt godt tilpas, når jeg ligger sammen med dig, og det er ikke sådan, jeg føler, at gud, hvor er det her skræmmende eller noget. Altså, jeg synes, det er rart. Lysten bliver til tomhed i et endeløst forløb. En strøm af varme minder fryses ned og slippes løs. Natten skjuler dagen, og jeg... Det jakkesæt, det synes jeg faktisk er lidt frækt. Skarpe tænder bider fast og gør...